forgængere. Vi sagde et vemodigt farvel til hingsten Blue Horse Cavern ved fredagens galashow. I dag vil vi gerne bruge det sidste aften til at hylde den præstation, der har skilt sig ud. Det par, der har skilt sig ud som dressurverdens nye stjernepar. Det vil vi ved at vise jer deres ridt her på storskærmen, deres ridt fra VM i Aachen. Den hest, der er på alle slæber, af alle betegnes som hesten over alle heste. Måske i dag verdens bedste er en dansk varmblodshest, mine damer og herrer. Og nej, ved I hvad? Sluk den storskærm. Vi skal have dem live. Vi vil have dem live i arenaen, mine damer og herrer. Vi vil se hende i levende live, og her kommer hun, mine damer og herrer. Sølvmedaljevinderparret fra VM i Aachen 2006. Andrea Petran og Blue Horse Matinee. Vi rejser os op og hylde dette fantastiske par og ønske dem held og lykke i deres videre færd. Sig i sidste øjeblik for at ride det danske mesterskab for Matinee, og han vandt, og han besluttede sig i sidste øjeblik for at satse og tage denne kun 9-årige hoppe med til verdensmesterskaberne i Aachen. Og mine damer og herrer, de vandt bronze i Grand Prix'en, og i fyren, der blev det til sølv. Andrea Petran, Blue Horse Matinee.
Så stop lige foran æreslogen. Blomster og et stort tillykke til Andreas og Blue Horse Matinee fra Dansk Varmblod, repræsenteret ved formand Jan Petersen. Og tusind tak I to. Vi glæder os til alle de oplevelser, som I to kommer til at give os i de næste forhåbentlig rigtig mange år. Verdens bedste dressurhopper, mine damer og herrer. En af verdens bedste dressurryttere, Andreas Hellstrøm, Blue Horse Matinee.